Det næste værksted, som eleverne skal arbejde på, det er det værksted, som vi har kaldt for værksted C, som hedder Lyttehjørnet. Målene for dette værksted, det er, at, som vi kan se her, 4 mål. Det første, det er, at eleverne skal kunne lytte til eventyr. Det andet mål er, at eleverne skal kunne identificere særlige eventyrtræk i det eventyr, som de lytter til. Det tredje mål for værkstedet, det er, at eleverne skal kunne omsætte en fortælling til tegning. Det vil sige, at de eventyr, som eleverne de lytter til på lydbøgerne, dem skal de kunne omsætte til en tegning, så de ud fra tegningen kan genfortælle eventyret. Det fjerde mål for værkstedet, det er, at eleverne skal kunne genfortælle eventyret ud fra den tegning, som de har tegnet. Og når de gør det, så skal de optage sig selv med kamera fra iPad'en, som senere hen skal deles med de øvrige elever og forældrene. Men det kommer vi ind på senere. Til højre her, der har vi selve arbejdsmodellen, som eleverne de skal arbejde ud fra her på værkstedet. Og det første, eleverne de skal arbejde med, det er, at de lytter til forskellige eventyr, som lydbøger på iPad, som sagt. Og de her lydbøger, dem lytter de til fra internettet eller apps. Vi har valgt her i vores værksted at bruge hjemmesiden, der hedder gratisskole.dk, hvor der findes en række eventyr som lydbøger. Og fordelen med disse eventyr, det er, at eventyrene de er ikke så lange, så man har nemmere ved at fastholde eleverne og holde fokus. Men som sagt, eleverne lytter til disse eventyr som lydbøger, og samtidig der har man mulighed for at sidde med teksten til eventyret, som også findes inde på hjemmesiden, så eleverne kan sidde og læse med, hvis de har svært ved at holde fokus. Imens eleverne de lytter til deres eventyr, der skal de tegne en tegning imens, og det er bare hvilken som helst tegning. De skal tegne en tegning, som kan relateres til eventyret, da eleverne de senere hen skal kunne genfortælle eventyret ud fra deres tegning. Og når de skal genfortælle deres tegning, eller deres eventyr ud fra deres tegning, så skal de optage sig selv med kameraet på iPad'en, men det kommer vi ind på lidt senere. Derudover så skal eleverne lægge mærke til særlige typiske eventyrtræk, mens de lytter til deres eventyr, og disse eventyrtræk de vil blive gennemgået af lærerne på værkstedet, inden at eleverne de sættes i gang. Det færdige produkt, som eleverne laver i det her værksted, det skal deles med forældrene, og det bliver delt ved, at lærerne de uploader elevernes eventyrfortællinger på klassens blog, som så kan deles med resten af forældrene, så de kan følge med. Men som sagt, så starter værkstedet med, at eleverne eller lærerne de gennemgår nogle af de særlige eventyrtræk med eleverne, så de har dem at skulle lede efter og identificere i de lydbøger, som de lytter til. Der findes en lang række forskellige særlige eventyrtræk, men vi har valgt disse 3 ud som de 3 mest karakteristiske, som eleverne skal lægge mærke til. Og det er, som I kan se her, at i eventyr, der indgår der typisk særlige tal, som har en betydning for handlingen. Derudover så foregår der ofte overnaturlige ting, eller der finder overnaturlige handlinger sted i et eventyr. Og det tredje eventyrtræk, som eleverne skal lægge mærke til, det er, at der ofte er mange modsætninger repræsenteret i eventyret, som for eksempel god, ond, rig, fattig og smuk, grim. Som sagt, så skal elevernes, deres produkt er, at mens de lytter til lydbøgerne, så skal de lave en tegning, som handler om eventyret. Derefter så skal de øve sig i at genfortælle eventyret ved at sidde med deres iPad, som vi kan se på billedet til højre her, altså med kameraet åbent og pegende mod dem selv, så de optager sig selv, mens de genfortæller eventyret ud fra deres tegning, og samtidig også viser deres tegning. Det kan godt være lidt grænseoverskridende for nogle elever, men det er en rigtig god træningsproces, og det kræver derfor nok også, at eleverne de lige øver sig et par gange, så de får lavet en rigtig god video. Resultatet af værkstedet, eller produktet, som eleverne skal arbejde sig hen imod på det her værksted, det er, at de som sagt vil få lavet en lang række eventyrsamlinger, hvor eleverne fortæller eventyr ud fra deres tegninger, som kan deles og som skal vises til de øvrige elever på værkstedet, og som til sidst deles på klassens blog, så forældrene også har mulighed for at se resultatet af værkstedet.